velkommen til min kammerats kanal. Husk at følge ham, han mangler abonnenter. Men i dag har vi købt tidligere, og vi har smagt nogen før, inden vi lavede videoen. Men lad os teste dem. Vi ved, at det var stærke. Det var stærke forvejen. De er stærke. Jeg tager tag den anden oveni. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg lavede det her. Men husk at like og subscribe til kanalen. Har mange abonnenter. Og jeg ser gerne at flere af jeres videoer. Jeg har rigelige abonnenter. Gå ind og følg ham.